Så nu synes jeg, det er vist ved at betyde, at vi lige får et par hurtige ord her på dansk. Jeg foretrækker selvfølgelig normalt at lave de her videoer på engelsk, så flest mulige mennesker forstår, hvad jeg siger. Men i lyset af statens fuldstændig ude af kontrolhed, synes jeg, at det er på sin plads, at vi lige tager et par ord her. Man må nok sige, at staten og PET og dens de facto propagandaarm, altså Danmarks Radio og især P3, de har satme godt nok fået travlt med at lave nogle udsendelser, hvor jeg personligt bliver skyldiggjort, latterliggjort og demoniseret. Det er da fuldstændig vildt, så mange timer om dagen, de bruger på at køre de her kampagner imod mig. Altså lille mig, altså hvad fanden, jeg har været fordømt til at bo i isolation i snart et årtier, hvor ingen mennesker har lov at have interaktioner eller organiske samtaler med mig, fordi staten direkte går ind og forbyder det, og PET håndhæver deres vilkårlige og lovstridende regler via programmets real-time og landsdækkende kommunikationssystem, hvorigennem de faktisk styrer og micromanager store dele af befolkningen med i forskellige henseender, ikke kun i relation til programmet, men også i andre henseender, som jeg ikke vil komme alt for meget ind på nu. Men jeg vil blot bare lige sætte fokus på, hvordan at man bruger så mange timer om dagen på at køre psyops imod befolkningen, hvor I jeg bliver impliceret som at være den her boogeyman, som de hævder har hovedrollen i alle de her fiktive og fabrikerede narrativer, som de udsender til befolkningen hele tiden. Blandt andet i form af de her virtuelle filmfabrikationer, som oftest bliver transmitteret, når jeg ligger og sover, og derefter gengivet dagen lang af blandt andet Danmarks Radio P3 og blandt mange andre. Men man må nok sige, at den her strategi her med, at man hele tiden holder folkets image og indtryk af mig nede, er jo fuldstændig åbenlyst. Man har aldrig nogensinde før i Danmarks historie eller andre landes historie har man hørt om, at en stat og dens efterretningstjenester og myndighederne sådan overordnet set fører åbenlyst krigsførelse imod en af deres borgere. At man må nok sige, at staten og PET er virkelig, virkelig bange for, at befolkningen begynder ikke at tro på, hvad de siger længere, og begynder at tænke selv og begynder at sige, hey, der er et eller andet fuldstændig ravende galt her. Hvad er det lige, der foregår? Det skal vi sgu da til at have en ende på det her. Det nærmeste, det er de bare så desperat for, at store dele af befolkningen ikke begynder at vågne op. Og igen, det er ikke kun i relation til mig, men det er også i relation til coronavirusen, som den her sindssyge virus, som de siger, er så farlig og bare smitter alt og alle. Men en dødsrate, den er på under 1%. Så vidt jeg har hørt af nogle forskellige statistikker. Så igen, det hele det er bare fuldstændig overhyped, og staten bruger de her overhyped ting som deres påskud for at give sig selv flere administrative magtbeføjelser over befolkningen. Man må sige, at i dagens Danmark, vi mister vores rettigheder og friheder i rekordhastigheder, og det har været optrappende lige siden programmets indførsel til nu i 2020 her i november, hvor kommuner er ude at sige, at i Nordjylland, 7 kommuner er ude at sige, at de helst ikke vil have deres befolkninger tage ud til andre kommunegrænser, altså, og alle minkavlere i hele Danmark skal slå alle deres mink ihjel. Altså, som jeg siger, tingene er blevet fuldstændig sindssyge, og det gør sig gældende i mange forskellige forhold. Og jeg befinder mig desværre midt i en af de her forhold, til trods for, at jeg aldrig nogensinde personligt selv bliver involveret. Jeg skal hele tiden få mine informationer fra andre kilder af, og så skal jeg lave videoer af den her slags, for overhovedet at folk hører, hvad jeg har at sige. Og selv i de her tilfælde, der bliver jeg udsat for de mest omfattende censurkampagner, og jeg bliver shadowbanned og banned, både shadowbanned og helt fuldstændig udelukket fra at bruge sociale medier ofte, og alle mine videoer og seertal bliver fuldstændig holdt nede, som man må sige, at de er ekstremt bange for, at folk begynder at se, at der faktisk er mange, mange mennesker over hele jorden,
der følger med i, hvad jeg siger. Og det er jo klart nok i lyset af, at så mange millioner af mennesker over hele jorden hele tiden bliver fortalt det ene og det andet, og jeg så nemt som at lave en video ofte kan modbevise, hvad staten siger, til trods for, at jeg aldrig nogensinde får at vide direkte, hvad det er, staten beskylder mig for, eller hvad de anklager mig for i forhold til strafferetsforbrydelser, som de jo selvfølgelig, som vi alle sammen er vel og mærke klar over, de aldrig nogensinde vil retsforfølge mig for, fordi der er ikke noget i de her falske anklager, som de hele tiden bruger som retfærdiggørelse. Og det her for, jo mere succes jeg har, og jo flere folk, som begynder ikke at tro på staten, og selv vil undersøge tingene, jo mere skruer de op for de her kampagner. Jo mere had og foragt prøver staten at projektere over på befolkningen, at de skal have over for mig, til trods for, at jeg ikke i virkeligheden har gjort noget, som er ulovligt eller dybt moralsk forkert. Altså, at jeg kører lidt for hurtigt nogle gange, jeg tror, i min bil, det tror jeg, de fleste folk er rimelig ligeglade med. Men ellers er der jo ikke noget, som jeg gør, som der er både hverken forkert eller ulovligt. Men til trods herfor, laver staten og efterretningstjenesten ikke andet end at føre informationskrigsførsel imod mig. Og meget af tiden foregår det her på Danmarks Radio, og især P3, som er fuldstændig fanatikere.